Hvad har du lært i forløbet på stationen? At være en god leder. En god morgenlol. Kan vi tage den lidt mere sødt? Jeg har lært noget nyt om skuespil. Jeg har lært at være en skuespiller. Sådan, og hvor hårdt arbejde det egentlig er. Jason, kan du bestille dig din bød? Jeg har lært en hel masse om, Skru dig ned på det lort, mand. om det. Hallo? Ja! Når man ikke må. Hvad synes du om det? Har det været godt eller dårligt? Hvorfor? Det har været godt, fordi at man skulle stå op tidligere om morgenen. Det er det Jeg har dårligste, savnet mand. mor. Jeg har lært noget nyt om skuespil. Hvordan har instruktøren været? Han har ikke kunnet styre noget som helst. Så styre de sprog, mand. Tøren synes jeg har gjort det rigtig godt. Jeg synes, at han har formået at skabe en rigtig god film. Det synes jeg også. Hvad? Det du sagde. Præcis. Ja. Ja. Sådan positivt. Så var han lidt opsat over det. Positivt. Farvel. Peace out.